Vi skal videre. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen, og velkommen til 3x Rød. Det er Christian, der er her. Og velkommen til Terraria Mage Challenge. Det her, det er, hvor jeg prøver at gennemføre Terraria kun ved at være en mage. Det vil sige kun stave, magi og så videre. Ikke noget med sommer, nye jord og så videre. Det her, det er Kim. Det er min mage. Jeg er rigtig glad for ham. Han kan hoppe højt, men han tager også skade af det, hvis han hopper for højt. Og i sidste afsnit, der var vi henne i junglen. Vi fik klaret Eye of Cthulhu. Ja, og vi var henne i junglen, fordi jeg skulle bruge nogle ting, som jeg skulle lave. Og jeg kunne ikke huske hvad. Jeg vidste bare, at jeg skulle bruge jungle spores og stingers. Og det, jeg så fundet ud af nu, det var, at jeg skulle lave noget armor. Det, der så var, det var, at jeg havde startet optagelsen og lavet armoren, som jeg ville vise jer. Problemet var så kom jeg til at smide armoren væk, og så måtte jeg sådan stoppe optagelsen, gå hen og farme tingene igen. Og det betyder også, at jeg faktisk havde klaret King Slime, ham havde klaret, og fået mountain, så jeg kan ride. Men det var også i den optagelse, så beklager i den kamp, hvor I ikke kan se, medmindre jeg lige finder ud af at fifle det ind i optagelsen. Det kan godt være, at jeg gør det. Find ud på en eller anden måde, så fifler vi det ind i optagelsen, så I kan se et lille billede af, hvor jeg klarer King Slime. Den var ikke så svær igen, fordi jeg har fået min nasty diamond staff, og jeg har fået jeg har den her emerald, og jeg har den her jungle hat. Og nu skal vi have craftet det sidste, for det vi skal have lavet også, vi skal lave en jungle shirt og pants. Og det er dem, de to, jeg kom til at smide ud sidste gang, og ja, det tæder mig grænseløst, men nu tager vi dem ordentligt på sådan der. Så nu tager vi armoren ordentligt på, sådan. Så har vi et armor set, og set bonus giver 16% mana reduced, og jeg har nu 280 mana. Før jeg havde 260, nu har jeg 280, det er 20 ekstra mana, så det er super fedt. Og så fik jeg også lavet sådan en ivory whip her. Det fede ved den i forhold til de andre hooks, som man også kan lave ud af emeralds og sådan noget, det er, at denne her, hvis jeg lige kan vise ind i huset, det er, at man kan rent faktisk, at den kan man sende afsted flere gange, så man kan faktisk gribe fat sådan her. Tre steder ad gangen kan man gribe sig fat, og det vil sige, at du kan have mere mobilitet, du kan bedre bevæge dig rundt og sådan noget. Vi skal lige have rullet op her. Og så fandt jeg også en ekstra clown og bolden. Den skal jeg så ikke bruge lige nu. Det jeg mangler lige nu, det mangler faktisk hesteskoen. Og jeg mangler Tinker's Workshop. Problemet med Tinker's Workshop, det er, at den dukker først op, når jeg sådan har reddet gnomen. Og gnomen kan jeg først redde, når jeg har... Goblin. Goblin kommer først, når jeg har klaret hæren. Så der går lige lidt tid, inden jeg får den. Jeg kan ikke huske, hvad reglerne er. Der er nogle regler for, hvornår hæren kommer, og så skal jeg bare forsvare den, og ja. Så det, der er planen lige nu, det er, at vi har en Sky Island, og vi har alt, hvad vi skal bruge. Det, jeg så vil gøre nu faktisk, det er, at jeg vil faktisk gøre noget, som jeg ikke har lavet før i Terraria, i nogle af mine afsnit. Der er blade efter mig. Fordi en ting, som er vigtig i Terraria også, det er faktisk det med potions. Potions er ikke noget, du bruger rigtig meget af, sådan i... Hvad hedder det? Det er ikke noget, du bruger så meget, når du spiller på normal mode, som jeg gør. Men hvis du spiller hard mode, så er det simpelthen det aller vigtigste. Altså, du er nødt til at have potions der. Så det, jeg tænker på, det var, at jeg vil prøve at lave en sådan potion farm. Jeg har aldrig prøvet at lave sådan en før. Altså, hvor der er de blomster, jeg skal bruge, så jeg kan lave health potions og sådan ting. Og hvad præcis, der skal laves til hvilke potion? Traveling merchant. Hey! Jeg skal lige snakke med ham her. Det kunne være, han solgte noget interessant. Hej med dig. Har du noget spændende, jeg lige gider at købe? Du har nogle Ultra Bright Toss og Pad Tag og Stopwatch og Fancy Dishes. Ikke noget, jeg er interesseret i overhovedet. Det kunne godt være. Så Crimson Seas, Death Witch. Godt. Det, der også man skal lægge mærke til, det er, at de vokser på forskellige måder. Og sidste gang, der var det faktisk sådan, at jeg fik den her Annoying Staff of Regrowth. Den giver ikke så meget damage, men det er heller ikke det, der er mening med den. Men det, der er mening med den, det er, at man bruger den til at samle de ingredienser, man nu skal bruge til potion. Så hvis du snakker med guiden her, jeg tror ikke engang, at han kan fortælle mig det. For de der seeds kan jeg, hvis det ikke bruges til så meget. Det er kun til, de skal plantes. Og ja, forresten folks, det jeg lige vil vise jer, det er, at jeg har faktisk lavet noget herhenne. Se her, jeg er gang med at lave et tårn her, hvor jeg skal bo. Sådan der. Der.
det er her, jeg skal bo, og jeg skal lige finde ud af, hvordan det skal bygges videre. Men her indtil videre i hvert fald, der er tårnet, og så fik jeg lige lyst til at bygge sådan en bro her, hvor jeg tænkte, det så meget smart ud. Jeg ved ikke, hvad synes I? Er det flot med sådan en bro her, eller skal jeg prøve at lave noget andet? Men indtil videre, så er jeg i hvert fald i gang med at lave, jeg elsker det der. De står og spiller sten, saks, papir. Det synes jeg er så fedt. Men nu skal vi lige ud og farme nogle blomster. Skal lige vise at den her staff og regrowth, hvordan den virker. Ui, og så kan vi lige gøre sådan her. Sådan der. Fordi igen, staff og regrowth, den bruges mod blomsterne. Det kan man bruge for den der. Nej. Hej. I vil da ikke slås mod mig, jeg er forsvarsløs næsten. Åh, nej, det er jeg ikke. Jeg er super magik, og hold jer væk. Nå, ikke med dem. Fordi at, som sagt, jeg har klar, altså, faktisk så burde jeg, uden at være helt sikker, faktisk så burde jeg, det ved jeg ikke, er det det, vi gør lige nu? Jeg sidder lige og overvejer, folkens, fordi jeg tror faktisk, vi er stærke nok til, at vi kan klare Brain of Cthulhu. Fordi at han holder til hernede, under jorden, og det jeg tænker, hvis vi går hen og klarer ham, det er faktisk, at det burde vi godt kunne klare, fordi at vi har faktisk sådan det her fede jungle armor her. Whee. Vi kan dobbelt hop, så vi burde godt kunne klare ham, hvis det var. Ja. Så det ved jeg faktisk ikke. Er det det, vi skal gøre i stedet for? Gider vi at se mig? Det var ikke den, jeg skulle bruge. Det var den, jeg skulle bruge. Hvad siger du, Magna? Skal vi banke Brain of Cthulhu? Det, det kræver, hvis vi skal gøre det, det er sådan set faktisk, at vi har nogle... hvad siger du egentlig? Du ser lige præcis det, vi skal bruge. Vi har faktisk nogle bomber. Vi køber nogle bomber. Vi laver nogle sticky bombs. De er noget bedre, fordi de sidder fast på overfladen. Så lad os da bare gøre det. Skal vi prøve at give os et kast? Det går, altså det værste, der sker, det er, at vi dør. Men det er også måske noget, der kan være med til at trick det næste event, nemlig at vi får... At goblin herren kommer. Goblin army kommer. Hvis de kommer, så får vi vores tænker, og så kan vi craft nogle flere ting, og reforge ting og sådan ting. Så det er ret vigtigt. Smut på en frit. Det er en lukket fest. Sådan. Deroppe, der var øen. Sky Island. Sådan. Lad os prøve. Vi tager chancen her. Det går højst på galt. Det er værst, der kan ske, det er, at vi dør. Og mister nogle penge. Vi har 26 guld. Okay, for helvede skulle smide dem i banken først. Nå. Ikke tid til at flabe over sådan nogle ting. Lad os bare komme ned og sige hej til hjernen. Det lyder så fedt. Brain of Cthulhu. Eye of Cthulhu. Brain of Cthulhu. Eater of Worlds. Sådan. En ting jeg glæder mig til, folkens. Hvad har jeg skulle til at sige? Det har jeg glemt allerede. Vi skal ned og have fundet, de her hjerter her. Det er dem her, vi skal have fundet, fordi det er dem, der gør... Sådan. At tingene siger bum. Sådan. Første hjerte, lad os se, hvad det dropper. Nå, lad os bruge hammeren, det er rigtigt. Sådan, vi fik Freezing Undertaker, som er en pistol. Den kan vi ikke bruge til noget som helst. Godt, og vi har noget, der er ved at løbe os koldt ned ad ryggen. Ej, jeg mener godt, vi kan klare det her. Og hvis det er den der. Hvad dropper du så nu? Crimson Heart. Ja! Der, så fik jeg lys. Ah, den er så fed, den her. Sådan, så har vi lys, folkens. Det er en Crimson Heart. Altså, jeg er nødt til at sige, alt i alt, så synes jeg, det ligner en bagdel, men sådan er livet. Men den giver lys, og det er super fedt. Sådan. Så kommer de. Så kommer hjernen. Forsvar dig mod hjernen, Christian. Oh shit, jeg bliver overrendt lige nu. Det var måske ikke så gennemtænkt det her alligevel. Ah, dammit. Okay, midt af muskelarm, healing.
Problemet er, at de der æderkopper lige nu, de er altså voldirriterende lige nu. Skide godt smut. Det er hjernen, jeg vil slås mod, det er ikke jer. Problemet er, at jeg er snart slut. Jeg er snart død her, kan I godt se. Der var lidt liv, og der droppede nogle ting her. Det kan vi lige. Sådan. Sådan. Ja. Kom nu væk med jer. Væk med jer. Har I tid til at slås mod jer? Jeg har slet ikke tid til at slås mod jer, okay? Smut. Ej, stik. Ah, dammit. Det der, det gjorde ondt, det der. Okay, jeg skal væk op fra. Jeg skal have det der liv der. Godt, han smånede lidt længere væk. Sådan, vi får fat i noget armor her. Sådan, lige om lidt, så bliver han sur. Nu bliver han sur, og det betyder, at nu går han mere efter mig. Det betyder også, at vi skal passe lidt mere på nu. Det betyder også, at jeg får ikke så meget mana nu, men prøv lige at se, hvor lidt mana jeg faktisk bruger. Og den er snart død. Ej, shit. Og jeg kunne tage en lille pause. Ja, yeah, sådan. Det var altså, puha. Det var tæt på. Godt, vi har klaret ej. Eller vi har klaret Brain of Cthulhu. Det betyder, at vi lige, det gør det sådan, at vi tager lige tilbage. Nu har vi klaret det der. Ha, hej. Og det var godt. Lad os se. Så er det noget med, at vi skal smelte nogle nye ting. Vi kan lave nogle Crintan bars. Så vi laver en masse bars nu. Og med det, så kan vi lave måske et nyt våben. Kan vi lave noget magisk våben her? Det tror jeg faktisk ikke engang, vi kan. Flesh grinder? Nej. Meatball? Nope. Archery? Nej. Armor? Ja, men det er en damage, det er ikke. Det er ikke mage. Jeg kan ikke lave noget mere mage. Jeg vil have noget mere armor. Giv mig noget armor nu. Ej, jeg skal nok finde ud af, hvad vi kan lave næste gang for. Vi skal selvfølgelig have noget mere armor. Jeg vil også lige tjekke noget forresten. Kom lige her. Der skal lige med. Kan jeg egentlig bruge sunflowers noget, eller er det bare en crafting? Sunflower, kan blive plate. Okay, man kan ikke bruge den til noget. Det var bare det, jeg lige skulle tjekke. Jeg tænkte, det kunne være, at man skulle bruge den til en eller anden shine potion, eller sådan et eller andet. Lad os prøve. Hvor er den her vej lidt? Det jeg godt lige vil finde lige nu, det er nogle af de der blomster, man sådan skal bruge. Det er nogle af de blomster, man sådan skal bruge til, okay, han er taget afsted. Det vi skal bruge lige, se, der var faktisk en blomst der. Nej, den fik vi ikke noget af. Skal de så være sprunget ud, for at vi får glæde af dem? Du kan dø, kan. Se, der var en der. Så hvis vi slår på den der blomst, så burde jeg faktisk, ja, så får jeg også seeds. Det er rigtigt. Når jeg slår på den her, så er der også stor chance for, at jeg faktisk får nogle seeds. Og seeds er det, du sådan skal bruge til at plante nye blomster med. Så hvis vi gør. Ej, kan du godt lade være. Smut. Nå. Så den her, den er god til det her. Hvis du skal, så får de så garanteret også at få seeds. Så det er faktisk super fedt. Nu kunne vi og her, se, nu venter vi faktisk bare på Goblin Army, sådan set. Det er vel den, der skal komme nu. Kan du ikke lige spawne en Goblin Army, så kan vi komme videre til den næste del. Så, som er, at vi skal have ham der gnomen der, så vi kan begynde at lave Tinker's Construct, eller Tinker's Construct, wow, så meget Minecraft. Så, jeg tror, det bliver bare et kort afsnit, folkens. Altså, vi har klaret brain, vi har klaret hjernen nu. Åh, oh, vi kan lige gøre en ting. For de sidste gang, der havde faktisk problemer med øjet. Ej, jeg skal fulde. Så kunne være, at vi skulle lige prøve at påkalde den en gang til, og se, om vi har lidt lettere den her gang med alt det nye ting, vi har fået her. Det ligner stadig en numse, det der. Jeg keder at sige det, men det gør det. Sådan, så klarer vi lige også øjet, folkens. Fordi så har vi klaret to bosser. Altså, jeg så en, som spillede mod IFK Fugler, og han havde lavet sådan, han var i gang med et andet bygmuseum, hvor han byggede sådan omridset af det, og så slås han mod den derinde, og så sendte han bare waterballs rundt, og nu løber jeg tør for. Ja. Nu bliver han sur. Så skal vi lige sørge for, at vi får noget mana. For mig.
Vi skal bare blive omkring den her, fordi den gør faktisk sådan, at vi regenererer mana hurtigere. Hvis vi lige bliver omkring den i den næste tid, så burde det her hurtigt være overstået. Kom nu. Giv mig noget mana. Tak, tak, tak. Ja, 14. Kom nu. Ja, ja, ja. Kom nu. Du kan ikke. Du kan ikke ramme. Du kan ikke. Du kan ikke. Hvad kan du? Du kan ikke noget som helst. Godt. Sådan. Men det her, det er jo easy peasy, det her. Nej. Au. Okay, jeg skal have fundet en måde, hvor jeg kan lave mere mana på, når jeg er oppe mod bosser, fordi det her, det bliver et problem i længden, kan jeg godt mærke på det. Men jeg ved, at der er nogle måder, man kan gøre. De der statuer, man kan finde rundt omkring for, jeg ved ikke, om jeg har lagt med til den der ingen blandt andet og sådan ting. Der er nogle statuer, der kan du faktisk aktivere med en switch, og der blandt andet gør, at du så får, at du blandt andet får hjerter, eller du får mana og sådan ting. Så der er forskellige måder, hvor man kan sørge for, at man får nyt mana på. Det kan også være, at jeg skulle lære at lave en health potion. Hey dig. Ja. Crafting. Hvad kan jeg bruge den her til? Den her, der kan vi lave for eksempel warmth potion, reduce damage from cold source. Vi kan lave love potions. Kunne være meget sjovt. Life force, increase max life for 20%, men det er kun i vis antal tid. Flipper potion. Der kan vi bevæge os hurtigt, dangerous, titan potion, increased knockback, builder potion, og gender change potion. Det tror jeg så ikke lige, jeg har lyst til, men det kan man også lave. Det der, der skal vi bruge noget. Så jeg tror, at næste gang, folkens, næste afsnit, så tror jeg simpelthen, at vi laver, så vil jeg prøve at lave et build af et drivhus eller noget, eller under jorden, skal lige finde ud af, hvor jeg har fået samlet de forskellige blomster, vi kan bruge til potions og sådan ting, som vi faktisk kan lave potions, fordi at det er en ting, jeg ikke har, igen, det er noget, jeg ikke har gjort før i andre afsnit, jeg tænker, en mage og potions, det hænger sammen, så det tror jeg, det er det, vi gør. Så tusind tak, fordi I så med, folkens. Husk at like og subscribe, og så ses vi næste gang. Så indtil da, hej hej.